Det er 3. år, kunsten er på Smukfest, og det er vi, fordi vi synes, det er sjovt, det er givende. Det giver også et andet møde med publikum, som er mere umiddelbart og upræsentiøst og direkte. Og det er noget af det, der er vigtigt for os, den måde, man møder kunst på. I år har vi så valgt at invitere Trine Boesen. Det har vi valgt, fordi vi synes, hun er en af de mest spændende danske samtidskunstnere. Hun arbejder ikke kun med figurer i sine malerier, men også med at aktivere publikums sanser på nye måder. Og det gør hun jo i høj grad i sin spiral. Man kan jo gå ind i denne her sorte spiral, og man kan gå op. Der er en sjov leg i, at man enten kan fordybe sig inde i denne her konstruktion, jeg har lavet. Eller man kan gå op og være udadvendt. Nej, det er dernede, det er dernede. Prøv at se, det danser. Det maleri, jeg er ved at lave, det står derovre. Gul. Og så den der blå. Og den der blå, ja. Som jo kommer til at udgøre den indre kerne. Altså det her outer space, science fiction mix. Så det både bliver en installation, men også en slags maleri i en udstrækning, man ikke plejer at opleve malerier i. Hvor langt kan man lige komme ind? Nej, hvor fedt! Nej, hvor er det flot! Altså jeg prøver på at arbejde lidt med den kropslige oplevelse sat op imod en eller anden forventning. Ej. Det er sådan et syrerum. Det er syrerum. Vandringen er meget længere end det, man forventer. Og derfor så kommer der sådan en sjov forskydning, tror jeg. Det er i hvert fald, sådan som den står nu, kan man allerede mærke det. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Ej, hvor er det flot! Men på et eller andet tidspunkt tænkte, hvornår holder det op? For det kan jo ikke passe. Men fornemmelsen af at gå ind i noget, hvor det er totalt mørkt, det er jo sådan ret fascinerende, og det er klaustrofobisk. Ej, nu er det godt nok mørkt herinde. Og så åbner det så op rummet derinde med de der neonfarver og det fluorescerende der. Det er skide godt. Hvad er det her? Det er sådan tønt. Ej, på kig op! Line! Ej, vil du holde den her nu? Nogle synes, at det er for snævert. Noget, der synes, det er klaustrofobisk nu. Og så kommer man måske til noget, der åbner op. Var det jer, der skreg derinde? Ja. Det var... Det gjorde simpelthen, fordi vi blev overrasket over, hvor fantastisk dyb den var. Der var meget længere ind, end man overhovedet regnede med. Du ved, det er lidt ligesom en kvinde, man aldrig har været på. Det er som om, man går ind i sådan en spiral. Man oplever især, at ens sanser bliver brugt på en meget anden måde lige pludselig, for man går fra lys og musik til stilhed og mørke. Ja. Det var en meget mærkelig oplevelse. Den her skal ligge nede ved søen. Så synes jeg, at det var sjovt at netop bruge det her med, at der er en udkigspost. For at kigge søerne. Prøv lige se. Jamen for fanden, dem har vi sgu da derhjemme i stuen. Det er 3. år i træk, vi samarbejder med Kunsten i Aalborg, og derfor synes vi egentlig bare, at I nu skal komme ned på Søbadet og opleve spiralen, løbe ind i den og løbe ovenpå den. Det er et helt fantastisk kunstværk. Vi er rigtig glade for det.